I modsætning til sin kollega P.S. Krøyer, så havde Michael Ancher ikke særlig let ved at beherske oliemaleriet. Han måtte kæmpe mere med sit stof og var længere undervejs med billederne. Og det er det her maleri et godt eksempel på. Man kan se, at maleriet har et tykt farvelag. Og det har det, fordi Michael Ancher har lavet mange ændringer i sit motiv. Han har malet ovenpå og justeret og malet ovenpå igen og fjernet lidt og så igen malet ovenpå. Og på den måde har han oparbejdet et temmelig kraftigt farvelag. Og når man på den måde får en lidt kompleks struktur med så mange lag, så opstår der lidt forskellige tørringsfænomener i oliefarven, som giver sig udtryk i rynkedannelser, eller det vi kalder optørringsrevner eller krakelyre. Nogle steder i maleriet, hvor farven er malet lidt tyndere på, der kan man fornemme strukturen i det lærred, som der er brugt, og der kan man se nogle meget tynde, skråt forløbende striber. Det viser os, at lærredet er vævet med en såkaldt kippervævning. Det er den samme vævning, som der er brugt i cowboybuksestof, som gør tekstilet lidt mere smidigt, end hvis der var brugt en almindelig lærredsvævning. Den samme vævning finder vi i det lærred, der er brugt til Edvard Munchs aftenpassiar.